Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig om denne sko fra Billy Bee. Her er vi fat i en super flot sko. Den er simpelthen så smuk. Det er lavet i skind, der er præget, så det ligner slangeskind, og har den her grå-sorte farve. Udskæringen er lavet i bølger hele vejen rundt, og det er utrolig flot på foden. Det er ikke en særlig høj hæl der på, og den er ret nem at gå i, så hvis man er ude efter en pumps uden så meget hæl, så er den her altså super god. Alt indvendigt er skind, og så har den en meget, meget blød sål her indvendigt. Passer godt til normal, men også en bred fod kan sagtens være i den her, den har de her udskæringer. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.